Jeg filmer dig. Jeg ved ikke. Jeg laver lige din stille. Jump, goddammit, ja. Nu er din mor. Og så. Jeg starter med at filme sofaen. Jeg starter med at filme sofaen. Men jeg skal nok sige, at jeg kommer helt derfra, for ellers forstår jeg. Jeg er bare mega dårlig til hesten. Jeg ved godt, du filmer rundt. Nå, okay. Okay, kom nu, vi laver den. Kom lige fred. Spark hende over skuden. Okay. Kom nu. Katrine! Det er godt, okay. Kom så. Fuck, er død. Fik du det? Kan du ikke så filme os, som lækker? Jeg vil røven. Det er sjovt. Det er så totalt random næst. Nej, det er så kan jeg ikke gøre det med en mand. Kylling er så. Jeg kan ikke. Lad være med at gå væk. Troede jeg. Prøv lige igen, jeg fuckede op. Så løb den anden vej. I kind of broke it. Fald! Ej, det kan vi ikke. Lad være med at filme. I må ikke løbe, hvis jeg ikke skal ryste kameraet! Skal vi knalde? Nej, kom vi kan sætte os sammen. Nej, ikke med kameraet. Jo, vi tager kameraet med. Ja, Holder okay. du det? Ja. Ellers tør jeg ikke. Hallo, vi skal nej, vi skal lige prøve noget. Ja. Okay, er du klar? Og vi tager kameraet med, så jeg er ked af det, hvis jeg smider det. Du filmer slet ikke for dig selv. Ja, jeg gjorde. Jo, det er da vi ramte den der mur. Ej, ikke mur. Nu var lige tilbage. Du må ikke have det, du ødelægger. Ej, så den så. Shit, den booty. I'm freezing my balls off. Are you really having balls? Okay. Are you really having balls? Are you really having balls? Yeah. Are you? Are you really having balls? Kan vi sådan en joke? Det kan jeg jo ikke. Okay, jo, så langt er den her. Kom nu, Ajo! Morfars pølser! Jeg var ret tit i bukserne. Hallo!
Are you ready?